Ja, vi er på en tur ud i skoven, fordi vi har fået en udfordring om, at vi skal ud og se, om der er et monster her i skoven. Men det tror vi ikke rigtigt på. Og derfor har jeg taget nogle kammerater med. Så har vi Kade. Hej hej. Så har vi Allan. Ja. Så har vi... Flinte. Nu går vi her i skoven for at finde frem til et sted, vi skal sætte vores telt op. Ja! Ja, så tror jeg, vi har fundet det rigtige sted, vi vil slå teltet op. Thorsten, hvordan fuck sætter man det her telt op? Yep, så har vi kamen klar. Jeg tror sgu, jeg glemte min underbukser. Det er Famuslo og Flimse. Allan han er gået død af stabasserne, men det er begyndt at blive aften, og vi ser frem til en god nat. Ja, vi sov ikke inde i vores dejlige hytte ved siden af vores telt, på grund af, at der ikke var så godt vejr. Og han, der sidder vi bare og hygger os her lidt fodbold. Og hvad laver Flemmelse? Jeg kan ikke lide det her. Så de er spejt efter uhyret i skoven. Ja, så er det der to i skoven, og vi er morgenfriske. Godmorgen alle sammen. Ja, så er vi her ved søen, hvor det er sikkert det her monster, det gemmer sig. Ja. Har du lov at sige det der, Torsten? Ja, nu har jeg tænkt, at vi skal ud og gå en tur i skoven for at finde det monster, der åbenbart findes heroppe. Hvad synes I? Altså, jeg er frisk på at finde ud af den myte, der er velfærdigt. Kan vi ikke bare blive herinde? Ja, alt, vi tager på en god gåtur. Ja, så er vi på den samme gåtur på, som vi var tidligere. Og vi har taget vores mobiler frem, fordi vi har glemt lommelygterne, og der er pishamrende mørkt. Der er jo ikke noget monster. Nu går vi videre. Okay. Ja, jeg tror, jeg går ud og pisse her. Hvor fanden bliver Kade af? Ja, han har været væk i et stykke tid nu. Det kan da ikke passe, det kan tage så lang tid, altså. Altså, Kade sagde noget med, han så noget i søen, men jeg ved ikke, om der er noget i det. Jeg tror, det er pis på os. Jeg tror, han gemmer sig ude i skoven for at skræmme os. Vi skal gå ud og finde ham. Kan vi ikke bare blive her? Ej, nu må du kraftedeme stoppe. Vi går ud og finder ham. Fair nok. Så vi er ude for at finde Kade, selvom vi tror, bare han laver en prank på os. Jeg ved nu ikke. Kan vi snart gå tilbage igen? Ja. Ja, nu er klokken så rigtig mange, og vi har stadig ikke fundet Kade. Okay, jeg tror, vi har rystet den af os. Det er altså alvorligt, det her. Og vi ved ikke, hvor Flimse er, så vi har mistet to personer. Allan! Torsten! Hørte du det? Det var Flimse. Vi skudder den af skoven lige nu. Fuck, man.